Tak til lovsangsgruppen. Det er rigtig dejligt, at de leder os i lovsang og hjælper os med at synge fra hjertet af til Jesus. Det er simpelthen så dejligt. Tak skal I have. Og godt nytår alle sammen. Tak. Skal vi ikke begynde med at bede og sige tak til Jesus, fordi det blev jul. Jesus, vi takker dig, at du er solopgangen fra det høje, som skinnede på os, her. Tak, Jesus, at du kom i julenat, her. Tak, at du ikke blev hjemme hos din himmelske far i din herlighed, men du kom ned til os og blev en af os for at hjælpe os med alle vores problemer og vores liv. Herre Jesus, det vil vi prise og ære og takke dig for. Og tak, Herre, at du har givet os dit livets ord, Herre, som vi kan læse om dig, Herre. Her 2000 år efter Jesus, så kan vi læse om dig, høre dit ord, Herre. Tak, Jesus, for det. Og tak for din hellige ånd, som hjælper os med at forstå det. Priser dig for det, Herre. Tak, Herre. Tak, at du også velsigne det ord, vi skal dele sammen nu. Amen. Jeg har tænkt mig at læse nogle vers fra Galaterbrev kapitel 4, og fra vers 4 af, og det man nogen har kaldt Paulus' juleevangelium. Og det er faktisk også det, det er. Kapitel 4 i Galaterbrevet, og så står det fra vers 4, og jeg læser fra den bibel, der er på dansk, eller ja, på dansk. Og på, ja, moderne dansk, ny dansk, ja. Jeg læser det dansk, ikke engelsk. Og så står det her. Men da den tid kom, som Gud forud havde fastsat, sendte han sin søn her til jorden. Født af en kvinde, Kristus gik ind under lovens herredømme for at kunne løskøbe os fra at være slave af den og give os de fulde rettigheder som Guds sande børn. Da I nu er blevet Guds børn, har Gud givet jer sin søns ånd, og det er den ånd, som gør, at vi kan kalde Gud vores far. Altså er I ikke længere slaver eller trælle, men børn af Gud. Når I er børn, er I også retmæssige arvinge, yes, til alt, hvad Gud har til os. Amen. Halleluja. Det er dejlige ord, Paulus kom med her fra Herren af. Og jeg vil sådan ganske kort gå lidt igennem det. Det første stod det nu om, at da den tid kom, som Gud forud havde fastsat. Gud havde bestemt forud, at Jesus skulle komme, og også hvad tid det skulle være. Og han havde omsorg for os mennesker, og har besluttet at sende sin søn, som han kaldte Jesus, da han kom til jorden. Jeg ved ikke, om Jesus havde et navn i himlen, andet at det var Guds søn. Men på jorden fik han navnet Jesus, som betyder Herren frelser, eller Gud frelser. Og hvem frelser han? Han frelser os mennesker. Så alt, hvad der er ved Jesus, det er faktisk til os mennesker. Og Gud har en fantastisk plan for Jesus. Men ved du hvad? Den plan, han havde for Jesus, det var faktisk en del af hans plan for os. Det var for os. Det var os, han tænkte på, da han besluttede at sende sin søn til jorden. Fordi han vidste, vi har brug for det. Og fordi han elskede os. Der står faktisk i Johannes 3, 16, I kender det alle sammen. Så højt elskede
Gud i verden, altså os mennesker i verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver, der tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og Gud sendte ikke sin søn for at dømme en eneste. Det gjorde Jesus aldrig. Men for at frelse os. Så Jesus kom aldrig for at fordømme os, men for at frelse os. Og det var Guds kærlighed, at han sendte ham, og det var med i Guds plan, at han ville frelse os hver især. Og ved I hvad? En hver af os har Gud også en plan for. Det er ikke tilfældigt, at vi lever nu. Det Gud har planlagt dit og mit liv for længe, længe siden. Jeg har bare lyst til at læse et enkelt vers fra, det er fra Jeremias' bog, som fortæller lidt om, hvordan Jeremias kom til verden. Og det kan også fortælle om, hvordan Gud tænker på, om os alle sammen. Fra vers 5 i kapitel 1 i Jeremias' bog står der: Herren sagde til mig, jeg kendte dig længe før jeg dannede dig i din mors liv. Og så står der, før du blev født, udvalgte jeg dig og indviede dig til at være profet for folkene. Nu er det ikke sikkert, vi skal ikke alle sammen være profeter. Det er selvfølgelig godt nok, hvis vi var det. Men vi er alle sammen er skabt af Gud. Hver eneste en af os er skabt af Gud. Og hver eneste en af os er villet af Gud. Du er villet af Gud. Gud vil dig. Du er dyrebar i hans øjne. Du er vigtig i Guds øjne. Det er netop dig. Han kender dig, og han vidste om dig længe før du overhovedet var undfangen. Jeg har lyst til at læse nogle vers i Salme 139, og som siger lidt om det. Og de vers der, det er fra vers 13, Salme 139. Jamen, du har prøvet at læse hele kapitlet, men jeg vil bare lige læse de få vers der, fra vers 13 af. Der står sådan: Du har skabt mig, det er David, der siger det til Gud. Du har skabt mine indre organer og knyttet dem sammen i min mors mave. Tak Gud, du har skabt mig som en forunderlig helhed. Det er en frygtindgydende tanke, der viser sit utrolige skabeværk. Du vidste hele tiden, hvor jeg var. Selv da mine knogler blev formet og sat sammen i livmoderens hemmelige dyb. Før jeg blev født, mens jeg endnu var et foster, vidste du om mig. Mine livsdage var fastsat, endnu inden de var begyndt. Fantastisk. Tænk på det. Det at gælde dig. Gud har skabt dig nøjagtigt sådan, som du er. Og til den tid, som han ville. Og Gud har givet dig de forældre, som han har valgt til at skulle føde dig og sætte dig i verden. Så ved jeg godt, der er nogen, der siger, jamen, mine forældre, det kan da ikke være rigtigt, at det var Guds vilje. Jo, det er det. Men ved du hvad? Det var ikke dine forældre, der skabte dig. Der er ingen, ikke et eneste menneske eller noget andet væsen, der var i stand til at skabe en vidunderlig skabning som dig. Kun Gud kunne gøre det. Djævlen kunne ikke gøre det. Ingen menneske kunne gøre det. Ingen myndighed. Ingen værre. Ingen overhovedet anden end Gud er i stand til at skabe en menneske som dig. Som oven i købet ligner Gud. Som er et billede af Gud.
Der står i 1. Mosebog, ja, lad os gøre mennesket i vort billede, så de ligner os. Og det var faderen og søn og Helligånd, der snakker om, der står os. De snakker det sammen om det. Og at nu vil de skabe et menneske, der ligner os. Og hvad skete der mere i kapitel 2, der i skabelsesberetningen, der fortæller Gud os, at han selv skabte mennesket med, og formede det med sine hænder. Alle dyrene, alle planterne, alt det hele, det sagde han bare et ord. Bliv til, og så blev det der. Så var det der. Så stod det der. Men mennesket, den formede han med sine hænder. Og så pustede han livsånde ind i det. Så det blev til et levende væsen. Og så satte han dem til at regere over alle ting, han havde skabt. Så det gjorde Gud. Og derfor er mennesket et helt unik skabning. Du er unik. Gud har villet dig. Gud har skabt dig. Og ved I hvad? Vi er skabt på en måde, som dyrene ikke er. Det har jeg lige nævnt. Men der er en ting ved et menneske, som dyrene ikke har. De har ikke og åndeligt liv. Dyrene har legeme, ligesom vi også har. Dyrene har vel også en form for sjæl, ligesom vi har. Men dyrene har ikke et åndeligt liv, hvor vi kan kommunikere med Gud. Men det har du og jeg. Og vi har en trang ind i os. Hvorfor står vi her og synger lovsange? Fordi der er en trang, en lyst dybt ind i os. Den ånd, som han har givet bolig i os. Den at ønske at lovsynge Gud. Fordi, og vi kan tilbede Gud. Vi har forbindelse med Gud. Og ved I hvad? Hvordan skulle Jesus egentlig kunne komme her ned til jorden og blive et menneske? Ham, som var, der står om Gud, og det gælder også i Jesus, Johannes kapitel 4, vers 24 er det vist, der står, at Gud er ånd. Gud er ånd. Og dem, der vil tilbede Gud, skal bede i ånd og sandhed. Og hvem kan gøre det? Det kan mennesker gøre. Mennesker kan tilbede Gud i ånd og sandhed. Og det er kun mennesker, der kan gøre det. Englene kan selvfølgelig også. Men dyrene kan ikke gøre det. Men mennesker kan. Og vi kan se ud over jorden, der er en trang i mennesker efter at tilbede Gud. Hvorfor er der så mange religioner rundt omkring? Hvorfor er det sådan, at mennesker, de har trang til at have en Gud at tilbede? I Indien for eksempel har de flere millioner guder. De har en statue af en Gud. Jamen, mennesker har trang til at tilbede Gud, fordi vi har fået en evig ånd, så vi kan have forbindelse med Gud. Og hvordan skulle Jesus egentlig kunne komme ned og være et menneske? Ham, som er en evig ånd, uden at han som menneske kunne have Guds ånd i sig. Og det har Jesus, og det har vi. Vi har samme mulighed, vi er et åndelig person. Og så er der jo det ved det, og det er jo en vigtig ting, at ånd kan ikke dø. Ånd kan ikke dø. Derfor er det en alvorlig ting at være et menneske. Du kan aldrig dø. Din legeme kan dø. Ja, det skal dø, det ved vi. Men din ånd kan ikke dø. Hvad er det, der er i Hebræerbrevet kapitel 9, der står om, at det er menneskets lod en gang at dø. Og så siger han lige så frimodigt, og derefter dømmes. Hvorfor? Fordi et menneske lever evigt. Vi har en evig ånd. Og Jesus kom herned for at kunne være sammen med os i vores ånd. Og så kan du sige, ja, men jeg føler mig ikke sådan som
en Gud, han er har fremhævet og er glad for. Eller, jeg synes man ikke, jeg føler mig ikke særlig meget værdifuld og ser måske en masse fejl ved det selv. Og du siger måske, min far og mor, ja, den måde, som de, jeg blev født på, det var i hvert fald ikke, det var ikke nogen god måde på det. Måske er din mor prostitueret. Måske er din far en dranker. Måske er de 20. Ja, vi har engang en her i menigheden. Hans far var morder. Men ved du hvad? Det har ingenting med sagen at gøre. Vi er alle sammen syndere. Og både din far og din mor, og min far og min mor, og dig og mig. Vi er alle sammen syndere. Paulus han siger det sådan i Romerbrev kapitel 3, vers 23. Jeg må hellere lige læse det, for at vi får det helt rigtigt, som han siger. Romerbrev kapitel 3. Og vers 23, der står der, vi har jo alle svigtet og lever ikke op til Guds høje standard. Men, og det er så det, der er det fantastiske ved det, da Jesus kom. Men vi blev erklæret skyldfri på grund af Guds nåde. og det er jo det store. Det er en gave til os. Og gaven består i, at Jesus Kristus påtog sig den straf, vi skulle have haft. Gud sendte Kristus for, at han ved sin død skulle tage straffen for alle menneskers synder. Og det gælder både din synd og min søn, min far og mors søn, din far og mors søn, for alle menneskers søn, læg Jesus. Der står jo nemlig i det gamle testamente, i kapitel 2, vers 17, tror jeg, det er i første Mosebog, der blev sagt til Adam og Eva, hvis du tager af det træ, der er kundskabens træ, så skal du dø. Så skal du dø. Det må du ikke røre ved. Men det gjorde de jo. De gjorde det jo. Og derfor, fordi vi er avlet af Adam og Eva, fordi vi er børn af dem, så er døden kommet ind i vores liv, fordi synden kom ind, ulydigheden kom ind sammen med Adam og Eva. Så ikke en eneste af os kan løbe fra det. Vi er fanget af det. Og vi kan måske tage fat i Adam en dag og ruske ham og sige, hvor i alverden, Ben, du ind, hvorfor gjorde du sådan? Men den mulighed har vi jo ikke. Men selvom du har gjort alt, hvad du kan for at leve retfærdigt og godt, og du er et fint menneske, så har du synden i dit hjerte og i dit liv, og du er dømt, ligesom alle os andre. Men lige meget... hvor stor vores synd er, lige meget, hvor meget vi har gjort, så gælder Kristi blod for det alt sammen. Det var derfor, han måtte hænge på korset. Der er et ord, der i det hvor Jesus han siger i Johannes evangeliet, på korset, der siger han, det er fuldbragt. Det betyder, det er fuldstændig færdig. Det er gjort. Og hvad er gjort? Det er, han har slettet al vores synd ud. Der er ingenting. Fordi Jesus kom jo her ned på jorden for at tage vores synd på sig. Vi er alle syndere. Men Jesus, han kom her ned, og så gik han ind under det, og så tog, der står i 2. Korinther brev, kapitel 5, vers 21, det er i hvert fald det sidste vers der i kapitlet, at Gud lagde al vores synd på Jesus.
din og min synd. Det lagde han derover. Og så tog Jesus straffen for det. Og derfor døde han. For den, der synder, skal dø. Og Jesus døde som en synder. Og han var fuldstændig så han fuldstændig fjernet synden. Og Jesus, da han kom her til jorden, så blev han født af en kvinde, akkurat ligesom os. Og han blev født under loven, står der i Bibelen. Der står, han blev født som jøde, og alle jøder skal overholde Guds lov. Og det skulle Jesus også, og det gjorde han. Og han overholdt den til punkt og prikke. Og Jesus, han kunne sige til sine fjender, hvem af jer er i stand til at overbevise mig om nogen synd? Og der var ingen, der stod frem og sagde det. For de vidste godt, Jesus var en Guds mand. Og Jesus har ingen synd, og Jesus vidste det selv. Jeg er ingen synder. Jeg er hellig. Jeg er Guds søn. Jeg kommer her til jorden for at frelse syndere. Og det var det, han gjorde. Og han overholdt loven fra først til sidst. Og ved du hvad? Det er jeg glad for. Fordi Jesus, han byttede med mig. Han byttede med mig. Han tog min liv og min synd, mit alt, hvad jeg har gjort, og alt, hvad jeg er, det tog han på sig og tog ansvar for. Og så fik jeg i stedet for hans retfærdighed, hans hellighed. Så når der er nogen, der kommer og anklager mig for loven og siger, jamen, du er ikke din far og mor, du har ikke elsket Gud, som du skulle gøre, osv. osv. Og det vil djævlen gøre. Han vil anklage os. Og vores egen så vidt det måske anklager os. Og andre mennesker vil anklage os. Men så kan vi sige, at den anklage, den gælder ikke mig. Det går forbi, fordi jeg har byttet med Jesus. Så hvis du har nogen anklage, så snak med ham om det der. For han har overholdt loven. Så derfor har jeg overholdt loven. Fordi vi har byttet. Så jeg er en fri mand. Jeg skylder ikke loven det mindste. Og der er ingen menneske, eller jeg skylder noget på den måde, fordi Jesus har taget bytte med mig. Så derfor er jeg en fri mand. Og Jesus, han har gjort mig til et barn af Gud, så jeg er en af Guds sønner og døtre. Fantastisk. Fantastisk sin position, han har sat os i, at han har gjort os til en af Guds fantastiske børn. Og det er jo fantastisk, at Gud har gjort sådan. Det var fuldbragt for os, det Jesus gjorde på korset. Og nu må vi så se på os selv på samme måde, som Gud han ser på os. Han ser på os som hellige, rene, fuldkomne og vidunderlige og dejlige. Og han ønsker, at vi skal se det på samme måde. Og han ønsker, at vi skal have et vidunderligt fællesskab med ham. Han ønsker, at vi skal stole på ham og leve sammen med ham hver dag. Hver eneste dag kan vi have fællesskab med Gud. Og leve sammen med ham. Og han er vores far. Og du kan snakke med ham om alt. Du kan få hjælp i enhver situation ved at snakke med din far om det. For Jesus skyld. På grund af det, du er hans barn. Selvfølgelig vil han hjælpe dig. Hjælper du ikke dine børn? Selvfølgelig gør du det. Og Gud, han er fuldkommen. Meget mere fuldkommen end os. Så han hjælper alle sine børn i enhver situation. Og han vil, at vi skal have det ved ordentligt sammen med ham. Og så ved jeg godt, Galaterbrevet. Ja, der var måske nogen af jer, der var med, da Simon gennemgik det her i efterår, om Galaterbrevet. Men Galaterbrevet, det handler egentlig om, at Paulus, han har hørt noget
der var sket i nogle af de menigheder i Lille Asien, eller ikke i Asien, men i Tyrkiet, der hvor han har forkyndt evangeliet. I Galatien var det. Der har han forkyndt evangeliet, og der var nogen, der var kommet til tro på Jesus, og de var blevet glade og lykkelige. Men så var der kommet nogle andre, efter at Paulus var rejst. Og de har egentlig sagt, jamen det er godt nok, det ham Paulus og det han siger. Men I skal jo også afholde Guds bud. I skal jo afholde de 10 bud. I skal jo også gøre Guds vilje. Oven i køb gik de så vidt og sagde, det vil også være ret for at blive omskåret. Og ved du hvad, da Paulus han hørte, at der var nogen, der kom og sagt det, så blev han godt nok gal i skralden. Jeg synes, I skulle gå hjem og læse Galaterbrevet. Der er kun 6 kapitler. Det kan I snart gøre. Men jeg kan godt sige, at Paulus udtrykker sig meget stærkt der mod dem, som har kommet og sagt det til folk, at du skal holde loven, og du skal lade det omskære. Han var simpelthen rasende på dem. Så prøv at læse det her brev. Det er simpelthen et spændende brev. Så var Paulus, der er ingen steder, og jeg ved, at Paulus har været så hård og så skrab som i Galaterbrevet. Men så hårdt, fordi det evangelium, han har forkyndt, der var det ikke sådan, at du skal også gøre noget. Du skal i hvert fald også sørge for at holde de 10 bud. Du skal jo tænke på at ære din far og mor. Du skal ære Gud. Du skal lade være at stjæle og lyve og bedrive hår og tale rundt om de næste osv. Alle de 10 bud. De 10 bud er der ingenting i vejen med. Der er bare det galt med, at ingen af os er i stand til at overholde dem. Så derfor er vi blevet fri for at overholde dem. Det har Jesus gjort for os. Han har overholdt dem alle sammen. For et par nætter siden, så jeg lå og tænkte lidt på det her, så kom jeg til at tænke på noget i mit eget liv. Fordi jeg tror, mange kristne, og det har jeg også selv oplevet, har den opfattelse, ja, nu er jeg blevet en kristen. Nu er jeg blevet en Guds barn. Nu skulle jeg jo være hellig. Og så må jeg jo gøre det rigtige. Og så, hvad er det rigtige? Jamen, der står jo alle de 10 bud her ved det her. Og vi har hørt det, og jeg har hørt det prække i missionshuset og andre steder og i kirke, at vi skal holde de 10 bud. Er det det, Paulus han siger, vi skal gøre? Er det det, Jesus han siger, vi skal gøre? Nej, han siger, jeg har holdt dem for dig. Du skal tage imod din frelse, og du skal hvile i det alene. Og jeg vil lade sige også for mit eget vedkommende, de første 14-15 år, efter jeg var blevet en personlig kristen og kom til tro på Jesus, så lever jeg også til dels under loven. Og når man gør det, så opdager man, at man ikke kan gøre det ordentligt. Man kan ikke gøre det fuldkommen. Man falder i igen og igen og igen. Og så føler man sig dårligt tilpas. Så har man dårlig samvittighed. Og så er det hele. Så tænker jeg, Gud, jeg er ikke så god. Jeg tror, er jeg helt taget en kristen? Jeg har hørt kristne mennesker på min egen alder spørger, kristen, tror du, jeg er kommet i himlen nogensinde? Ja, jeg havde nær sagt det. Nej, det tror jeg ikke. Men det gjorde jeg så ikke. Jeg kan ikke huske helt nøjagtigt, hvordan jeg svarer ham. Jeg tror, alle kristne er ude i den kamp på et eller andet tidspunkt. At, jamen, jeg skal jo være en god kristen. Jeg skal leve for Jesus. Jeg skal gøre det, og jeg skal gøre det, og jeg skal gøre det, og jeg skal gøre det. Forleden nat, så tænkte jeg på det der. Og så tænkte jeg på mig selv, så mig selv ligesom kravle op af en stige.
Og jeg var kommet et stykke op, sådan. Men jeg synes, det var så besværligt. Og det, den stige, det var at gøre de rigtige, overholde Guds vilje og på lov. Og jeg kravlede et godt stykke op af det. Og det var svært, hver eneste trin, jeg skulle tage. Det, og nogle gange, så gik det baglæns i stedet for. Så, og jeg kiggede op af, ja, der var godt nok langt op til himlen, inden jeg kom helt derop. Og så var jeg ved at fortvivle helt. Se, hvordan skal jeg nogensinde komme helt derop til dig, Gud? Hvordan skal jeg det? Og så kom jeg til at se ned på jorden, neden for stien. Der stod Gud. Gud stod simpelthen dernede. Og jeg blev helt så forbavset, at jeg kom til at slippe stien, og så faldt jeg ned i Guds arme. Og der er jeg endnu. Og ved I hvad? Det var simpelthen så dejligt at være i Guds arme, i Guds hvile. Jesus han siger, hold op med at stræbe og stride i Matteus 11, det sidste vers der. Er strige og kæmpe, jamen så kom til mig, og jeg vil give jer hvile. Og ved I hvad? Hvile, fred, tryghed, glæde. Det er en normal kristens situation. Så Gud vil, at du og jeg skal være der. Fordi vi ved, Gud er vores far. Og Jesus er vores frelse. Og jeg er fuldkommen. Jeg er ren i hans øjne. Det kan godt være, at jeg ikke opfører mig altid så pænt, som jeg burde gøre. Men smider vi vores børn ud, fordi de ikke lige har gjort, ligesom vi lige har forventet hver gang. Nej. Og Gud er også sådan. Han smider da ikke sine børn ud, fordi at de ikke lige lever fuldstændig, som han vil. Hvad gør han i stedet for? Han tager dem tæt ind til sig og siger, jeg elsker dig. Og ved du hvad? Og så snakker han med dig om tingene, og så hjælper han dig. Giver dig kraft, giver dig vejledning, sådan at du kan vokse. Vi bliver alle sammen født som små børn, også åndelige børn, hvor vi ikke forstår nogen ting. Men lidt efter her, lidt, så bygger han det op i os, så vi forstår, hvilken fantastisk position vi står i. Paulus han siger oven i købet, at da Jesus steg op fra graven og steg op til himlen, og så satte han sig på tronen der, og så siger Paulus, og der satte han os ved siden af ham. Halleluja. Jeg mindes en gang, jeg læste en bog, hvor en mand han sagde, at han skrev, husk at se nedad. Og det stod på hans kontor, her han sådan en skildstående. Husk at se nedad. Og så folk de kommer og spørger, hvad mener du med det? Skal vi se opad til Gud? Nej, det skal vi ikke, for vi sidder herop. Vi ser ned på tingene. Og ved I hvad, når man er højt op, når man prøver at være op på en flyvemaskine, hvor små er tingene her, så her nede på jorden. Og ved du hvad, denne vidsthed, jeg ved, jeg sidder på tronen sammen med Jesus, og jeg kan snakke med Jesus om alt. Og han vil hjælpe mig til at klare alting, og alle de der ting, der er nede på jorden, de bliver små. Og så snakker vi med Jesus om hver eneste lille ting. Ved du hvad? Gud han er ekspert i problemer. Han er ekspert i ting, som er svære for os. Han kan klare alle ting. Og ved du hvad? Han beder at kaste alle jeres bekymringer på mig. På ham. For han har omsorg for jer. Vi, det Gud, har omsorg for dig. Du er Guds barn. Du er et fantastisk væsen i dette her verden. Du er Guds menneske. Glem det aldrig. Glem det aldrig. Husk på det hver eneste morgen. Sådan har jeg det heldigvis. Og Gud har gjort det sådan for mig.
Og når jeg vågner om morgenen, det kan godt være om aftenen, og dagen før kan der have været nogle problemer. Sådan da. Vi lever jo i en problemfyldt verden, og vi er selv af problemer osv. Men hver morgen, det første jeg mærker, det er Guds arme om mig. Guds kærlighed. Jeg er stadigvæk i hans favn. Og jeg er stadigvæk hans barn, og han er stadigvæk med mig. Og Paulus han siger det. Glæd jer altid i Herren. Og det kan vi kun, hvis vi er i Guds favn. Hvis vi hviler i, at han er med os, og vi er hans. Og det er det, Gud vil. Først og fremmest med sine børn. Og de skal hvile, hvile, hvile i troen på ham og på hans kærlighed. Og hans hjælp. Lige meget hvilken situation, der er svær for dig, så vil han hjælpe dig. Kast den over på ham. Og så har problemerne med, det er næsten ligesom en bold, når man kaster den. Så kommer den nogle gange tilbage igen. Det gør noget, hvor den rammer. Men så kaster vi den tilbage til igen, sådan med problemerne. Til Gud igen. Og priser ham, og han vil hjælpe os. Ved du hvad? Det er simpelthen dejligt. Halleluja. Og Gud er med os. Gud er med dig. Gud er med os i kirken her. Gud vil os. Og vi skal se hans herlighed i den kommende tid. Det tror jeg på. Halleluja. Tak, Jesus, fordi du kom. Tak, at det blev jul. Tak, at du har frelst os. Tak, at du har givet os en fantastisk position. Og vi er i dit hjem, i dit hjerte, Herre. Og tak, at en gang i evighed, så skal vi altid være sammen fysisk med dig, Herre. Priser dig for det. Amen.